Vi er Anders og Mathilde, og vi har noget på hjerte. Det er som det plejer, vi er ikke generte. Tak fordi du er her, følger vores verden. Velkommen til Anders og Mathildes verden. Hold da op, det var godt jeg fandt det, var. Velkommen indenfor til afsnit nummer 6. Et afsnit, som måske ikke havde været til i dag, fordi at Mathilde ikke kunne finde lokalet, som vi skulle optage i. Hvilket er lidt underligt, fordi vi har siddet her i de foregående 5 afsnit og lavet det her afsnit. Jamen, jeg bliver så træt af mig selv. Jeg kan simpelthen ikke forstå, hvordan det kan være så svært for mig at finde rundt. Der må være et eller andet grundlæggende galt med min hjerne. Jeg sidder ude på parkeringspladsen i Hobro foran begravelsesforretningen, som vi jo optager i. Og så ser jeg bare Mathilde køre lige forbi parkeringspladsen, hvor man holder til begravelsesforretningen. Og så tænker jeg, hvad fanden laver du? Hvor kører du? Kører du over på den anden side og holder? Og så laver hun lige en uvending på gågaden. Fordi hun godt siger, hov, jeg har da kørt for langt, hvad foregår der? Så vender hun rundt, kommer tilbage, jeg ruller vinduet ned og siger, det kunne være, du skulle sætte en GPS til næste gang. Så viser Mathilde mig telefonen, hvor I, at hun har indsat adressen til stedet på GPS. Jeg sætter simpelthen GPS'en til, for ikke at bruge den. Det er jo fuldstændig åndssvagt, at jeg bruger batteri på det. Jeg kan simpelthen ikke forstå, når du har kørt ruten så mange gange efterhånden. Du har også været hernede og lavet dine minikoncerter og sådan noget. Altså, min hjerne kører nærmest bare på autopilot. De gange, jeg nærmest har sat mig ind i bilen om morgenen, og så bare kørt til Aalborg, fordi vi skulle lave en podcast, hvor jeg nogle gange er nået næsten ud til motorvejen, hvor det så går op for mig. Hov for helvede, jeg har Nelly med på bagsædet. Jeg skal op i børnehaven først. Altså, der ved min hjerne præcis, hvor jeg skal køre hen, når jeg skal til Aalborg. Ja, jamen, jeg ved ikke. Jeg tror bare, det er... Det kunne godt være lidt en grundlæggende forskel på mænd og kvinder, men det er jo bange for at træde nogle over tæerne, vil jeg sige. Ja. Og apropos det der med forskellen på mænd og kvinder, det vender vi faktisk lidt tilbage til, og vi skal også ud i trafikken endnu en gang i det her afsnit, for jeg er rasende. Du er rasende? Ja, okay. Og det er ikke kun på mig selv over, at jeg ikke kan finde vej. Det er faktisk også det raseri, som har stået på meget længe. Mm-hmm. Og nu skal det stoppes! Så jeg får noget belæg for at kunne sige noget, jeg siger omkring sammenflætning. Okay. Ja. Og det er jeg meget spændt på. Men hvorfor er det, du er så forvirret her på tiden, Mathilde, i forhold til, hvor du skal køre hen? Jamen, jeg ved det ikke generelt, for jeg vil. Jeg skulle også gå en tur med hunden her den anden dag, hvor jeg skulle ende et sted 500 meter fra, hvor jeg var. Og jeg endte 500 meter den anden retning. Så du tænker ikke? Har du lagt hjernen derhjemme? Nej, det er det værste af det hele. Jeg synes hele tiden, jeg var på sporet. Det vil være den dårligste sporhund nogensinde. Ja, du skal lige ringe til din forsikring, for jeg ved, at der er noget med en opvaskemaskine, som vi også bliver nødt til at vende det her afsnit. Til gengæld er der ikke så meget post at tage fat i. Kun, eller primært noget, der handler om det der opvaskemaskineri. Så jeg tænker, at det er nogenlunde af det, som det her afsnit kommer til at bestå af. Forskellen på mænd og kvinder, opvaskemaskineri, og så skal vi ud i trafikken. Det lyder fuldstændig som, da vi sendte radio, og så skal vi ud i trafikken. Ja, så skal vi ud i trafikken. Over på I-45. Ja, så godt. Og jamen, for fanden, lad os komme i gang. Velkommen. Nej, du skal sige god fornøjelse. God fornøjelse. Og så siger jeg, velkommen indenfor I. Nå, nej, det er rigtigt. Du siger velkommen indenfor, og så siger jeg I. Okay, det er okay, sådan, det vi gør. Og du siger? Velkommen indenfor. I. Anders og Mathildes verden. He does nothing, the boy does nothing. Det kan man på mange måder overhovedet ikke klandre dig for, at du ikke gør, Anders. Jeg gør altid noget. Du kaster gør mig ud noget, i mange ja. Ting, som jeg måske i virkeligheden ikke bør kaste mig ud i fra starten af. Du har lige snakket utroligt meget i telefon endnu en gang med et forsikringsselskab, og det er efterhånden en meget tilbagevendende hændelse, at du går rundt med røret i den ene hånd og en forsikringsmand eller dame i den anden ende. Jeg går sådan tit og tænker på, kan jeg vide, hvornår at jeg ikke har mere line at gå med inden for forsikringsselskabet? Hvornår siger de til mig, Anders, vi vil ikke have dig som kunde mere. Vi slår op. Du vi ringer. Siger op! Du ringer simpelthen for vi meget. Vi forlader studiet! Og så siger jeg, jamen det har de ikke sagt endnu. Jeg har simpelthen verdens bedste forsikringsselskab. Fordi det er fandme ligegyldigt, hvad jeg ringer med. Så siger de, det er i orden. Vi fikser det, Anders. Altså nogle gange så er jeg næsten sådan, at jeg siger, hej det, Anders. Nå, hej Anders. Ja. Hvad er der nu? Jamen, hvad bruger du? Bruger du Bryg ned i Danmark? Nej, jeg bruger... hvad bruger jeg? Jeg bruger tærstandens brandforsikring. Nå, ja. Jeg aner ikke, hvad du snakker om. Men det lyder fantastisk. Ja. Og de må virkelig være glade for dig som kunde. Jeg er simpelthen så heldig, at jeg er kommet ind i det forsikringsselskab. For man kan faktisk kun være med ind i det, hvis man har en uddannelse, hvor man er tærer. Altså lærer. Nå! Jeg kan godt se, at jeg har forklaret dig det.
Også fordi jeg tænkte på terror. Åh, det kan jeg godt sige. Det var da en helt uheldig sammenligning. Jeg synes pludselig, det blev lidt hamassagtigt. Det synes jeg faktisk ikke klædte den her podcast overhovedet. Lad os lige kalde det noget andet. Vi siger, hvad det er. Hvad med bære? Bære. Bærestandens brandforsikring. Ja, det kunne jeg bedre lide. Det synes jeg faktisk også, det lyder en lidt smule mere positivt. Det er fordi, jeg tænkte på tær, altså fødder. Det er lige meget. Det er fuldstændig ligegyldigt. Og i virkeligheden, så vil jeg egentlig have startet i min verden, netop i forskellen på mænd og kvinder. Men det kan vi vende tilbage til lige om et øjeblik. Jeg vil bare lige hurtigt sige, hvordan jeg kom ind i den forsikring. Fordi man kan faktisk kun komme ind i den forsikring, hvis det er, man er uddannet lærer. Okay, eller ja, arbejder meget spændende. Som lærer. Og jeg havde jo et halvt år, hvor jeg arbejdede fuldtid som lærer. Ja. Og der skyndte jeg mig lige at melde både mig og Trine ind i den forsikring. Jamen, det er da vel nok dejligt. Ja, jamen, det er fantastisk. Det er et dejligt sted. For eksempel dengang, hvor corona ramte, der var jeg jo rejst hele vejen til Østrig sammen med 8 af mine venner for at tage på skiferie. Og vi nåede at køre hele vejen derned, være en halv aften på afterski, og så kørte vi hele vejen hjem igen dagen efter, fordi landet lukkede ned. Jeg var den eneste ud af alle mine venner, der fik penge tilbage i forsikring. Nå. Fordi de andre forsikringsselskaber... Ja, et eller andet med, at de ikke dækkede under en pandemi eller sådan noget. Ja, det var et eller andet. No. Okay, jamen altså, lad os da få svisken på disken, Anders. Ja, hvad der sket? Nej. Nå, okay. Hvor mange gange har du brugt din forsikring? Huha. Jamen, det har jeg jo... Jeg vil gerne bede om en genstand for hver ting. Vi har en rejse her. Vi har en rejse der, ja. Ja. Så har vi en rotte. En rejse og en rotte? Ja, det er sådan en rottesikring hjem til kloakken. Og det vil de faktisk ikke dække til at starte med. Men så fortalte jeg min sag. Og sagde, jamen prøv at høre, jeg ved, jeg har rotter nede i baghaven, fordi jeg har en sø nede bagved. Det er en dam. Ja, og der er rotter nede. Og så sagde jeg, at jeg kunne godt tænke mig sådan en rottespærre. Og sagde, det har vi desværre ikke. Så sagde jeg, jamen prøv nu at høre. Mener I virkelig, at jeg bare skal vente på, når der kommer en rot ind i huset, og så skal I dække helt lortet, jeg når det er barn. Når jeg kommer ind? Tænk på hendes sundhed. Så sagde de, det kunne de godt se. Ja. Så de havde faktisk hele deres forsikringspolice om at tilbyde alle, det sagde de i hvert fald, alle, der så har lærerstanden en rottespærre. Så jeg har ændret, I worked the forsikringsselskab from the inside. I can be your hero, præcis. Baby. Not all hero wear capes. Anders redder verden. Hold kæft, men om en rejse, en rotte, så ved jeg personligt, at der har været tag af flere omgange. Ja, og der har også været et hegn. Og et hegn, omgange. Ja. Ja, jeg tænker af flere omgange. Jeg ved ikke næste gang, om de så siger, Anders, nu kører du fandme en ordentlig hegn. Nu har vi dækket det hegn to gange. Nej, tre gange har de dækket det hegn. Det er der kommer en storm med et eller andet mandenavn, så er det hegn ude og skide. Så har jeg haft en vandskade. Ja. Som de så også gik ind og dækkede. Ja. Så har jeg haft en bil ting, en bilepisode, hvor jeg skulle have noget dækket. Ja. Og så har jeg haft mere end det. Ja, så har der været taget her for nyligt. Ja. Og nu så kommer der så også en opvaskemaskine. Og lurer mig, om der ikke er noget, vi har glemt. Men indtil videre har du altså brugt din forsikring til blandt andet rejse, rotte, tag, flyverhegnet, vandskade, bilepisode og nu opvaskemaskinen. Det har været alle pengene værd. Og ved du, hvad det bedste af det hele det er? De betaler mig stadigvæk 810 kroner om året i loyalitetsrabat for at være der. Det der forsikringsselskab. Jeg bliver simpelthen nødt til... Det er verdens bedste forsikringsselskab. Hvis der er en nordisk folkeskole, der går og mangler en lærer lige i øjeblikket, så har jeg faktisk ikke sygt meget at lave her de næste par uger. Jeg kan godt lige tage en måned, for jeg skal lige skifte forsikringsselskab. De burde faktisk sponsere det her afsnit. Nå, men det korte, det gør de så for sin vis også, fordi at det kommer til... støtter dig meget i dit opvaskemaskineri, eller hvad? I alt faktisk. Jeg har endnu ikke fået at vide, at det, jeg ringer ind med, ikke har været dækket. Det har jeg ikke fået at vide endnu. Så alt har været godt. Hold da kæft. Ja, de stoler på... I lærerstanden stoler vi på hinanden. Det plejer jeg altså at sige med i Nordjylland. I Nordjylland stoler vi på hinanden. Nå, men det korte og lange, det er, for to dage siden, der sidder mig og Trine derhjemme. Det siger du for meget. Det korte og lange. Gør det. Ja, og de bliver altid meget langt, faktisk. Ja, det bliver aldrig kort. Det lange er det lange. Ja, det er det, jeg bare sige. Det lange er det lange. Mig og Trine sidder derhjemme for to dage siden og ser Suits. Der er jo lige kommet en sæson 9, og vi har set alle 8 sæsoner op til. Der er jo 16 sæsoner i der er 16 afsnit i hver sæson. Jeg kan mærke, det er meget relevant for historien. Det er fuldstændig ligegyldigt for historien, men vi har i hvert fald set det. Og så lige så hører jeg bare sådan en lyd ude fra køkkenet, der siger... Og var jeg Trine sådan, er det Nelly, der er vågen? Hvad foregår der? Og til at starte med, kigger jeg lige over på Trine og siger, nå, hun er vågen. Det er ikke hende, der ligger og snorker. Ja, det kunne godt være sådan en gravid snork. Du ved, har du meget... Det er en ubehagelig lyd. Kigger lige over på Trine og siger, døjer du med polyperne? Er det de mandler igen? Der er noget galt i dit indre system. Så går jeg op og tænker, hvad fanden kommer den lyd fra? Så kan jeg høre, den kommer over fra køkkenøen. Over at kigge, så er en eller anden årsag, så vores opvaskemaskine, den er poppet op.
den er ikke poppet op, altså ja, som i lågen er åbnet. What? Ja, og den er ikke færdig med at vaske op, fordi tingene inde i er stadigvæk beskidt. Kan du tygge af munden, før du åbner den? Ja, den kører bare, bliver ved og bliver ved og bliver ved. Og jeg var faktisk lige tænkt, at jeg skulle til op og træne. Tænkte jeg, nå, okay. Jamen, det måtte så, du desværre droppe, så. Så måtte jeg så i gang med den der åndssvage opvaskemaskine der. Jeg går på Google. Ved du hvad, det har Josh ikke været tilfreds med. Nej, det har han. Og jeg er 100% sikker på, at hvis han vidste, at det var en opvaskemaskine, du skulle til at pille ved, så havde han sagt, don't just do it. Det havde han aldrig nogensinde sagt, at du skulle gøre. Træning er vigtigt. Jamen også bare fordi, du skal lade være med at gøre tingene selv. Nå. Så går jeg på Google for at se, hvad der kan være galt. Og finder ud af, at det kan højst sandsynligt godt være vandlåsen, det er galt med. Ja, selvfølgelig er det da vandlåsen, den er galt med. Det er klart. Så jeg går ind på Google, jeg finder en opskrift på, hvordan jeg får skilt den der vandlås der af, og så går jeg i gang med at skille den der vandlås af. Og da jeg får den der, så tænker jeg, hold da kæft, den er godt nok ulækker, den her vandlås. Det er, ligesom, det er lidt ligesom nede i resten derude på badeværelset, det er lidt det samme. Der går jeg aldrig hjem, Simba. Ja. Nej, og jeg kan godt se, at, vi har skulle starte noget bacon på et tidspunkt, som havde ligget dernede og lugtet os. Men jeg går i gang med at rense den der vandlås der, og Trine, hun siger til mig, Anders, tror du ikke, at du skulle tage et billede af den der vandlås, inden at du går i gang med at skille den af, siger han. Ej, det er en god idé. Det kan jeg godt finde ud af det her. Jeg har selv skilt den af, så kan jeg også selv samle den igen. Og da jeg så har skilt den ad i 8 dele, eller hvor meget det er, så står jeg og kigger på den og siger, okay, det er nemt nok at finde ud af, fordi der rør til at ramme ind i hinanden. Men der var jo ligesom en opbygning i den her vandlås, der gjorde, at den passede perfekt ind under vasken. Og da jeg så står der med det, så kan jeg godt se, at det er noget pis der. Det er noget rigtig pis. Hvorfor er en vandlås også ottekantet? Eller den er jo ikke ottekantet. Hvorfor skal det være sådan en slalom? Ja, hvorfor kan det ikke bare være sådan en lige, et lige rør? Det minder... Det ligner jo ligesom med reklame for Suzuki-biler. I skal lave nogle sjove veje, så vores biler kan køre på vejene, fordi det er en sjov bil at køre i sådan en Suzuki. Sådan føler jeg lidt, det er med sådan en vandlås. Det ligner i hvert fald langt hen ad vejen en Suzukis logo, eller en eller anden meget voldsom vandrutsjebane i Skalrup Klit. Jeg prøver i hvert fald at se, om jeg kan få den samlet. Og det lykkedes ikke første gang, det lykkedes ikke anden gang, det lykkedes ikke tredje gang. Fjerde gang er lykkens gang, og derfor er det, jeg endelig samlet det hele. Og jeg er meget, meget stolt af mig selv, og tænker, hvor er det godt, indtil jeg så kommer til at kigge ned. Og så ligger der lige pludselig sådan nogle gummiringe, som hører til den vandlås der. Er du sikker på, at de ikke bare var inde på soveværelseskuffen? Ja, det. De var, det er de for store til, de her gummiringe. De er ikke fra julekalenderen 2022. Så de gummiringe der, de skal så ind i, ind i den der vandlås et eller andet sted. Men der er jo fandme 8 samlinger. Så jeg skal til at skille hele lortet af en gang til, fordi det er sådan nogle vandtætningsgummiringe, der sørger for, at vandlåsen er tæt. Nå. Så jeg skal have hele lortet skilt af en gang til. Åh, for pokker det også. For at sætte de der vandringe der i. Og tog du så et billede af det den her gang? Ja, den gang tog jeg et billede af det. Nå, og så skilte jeg det af, og så satte jeg dem i igen. Og så var den på, og så tænkte jeg, huha, sådan der. Ej, hvor er det godt. Nu kører det. Mm. Og så skal jeg bare tænde på opvaskemaskinen igen. Jeg havde været nede og prøvet at slå strøm eller slå relæet fra og tænde, det virkede ikke. Nu skulle jeg så hæve bare stik kontakten ud, så satte jeg den i. Og så sagde den stadigvæk. Og på det her tidspunkt, har jeg allerede brugt 1,5 time på at stå og gøre det der rent. Så må jeg i gang, og nu er jeg jo så langt inde i det, nu skal jeg fandme det her løst. Så går jeg i gang med at skille det indvendige af opvaskemaskinen. Jeg går på Instagram, skriver på Instagram, jeg har det her problem, og så vælter det ind med gode bud fra alle mulige. Jeg skal have opvaskemaskinen ud, og jeg skal tippe den, og jeg skal ned i under resten, der sidder der en sensor, jeg skal prøve at rense den, og jeg skal prøve alt muligt. Og jeg kunne godt mærke, da jeg sådan endelig havde fået resten ud, og det hele var sådan, og jeg prøvede at rense det, at det ikke virkede. Jeg gad ikke til at hive opvaskemaskinen ud under, ud fra bordet, fordi jeg tænkte, det må kunne løses, uden at jeg skal til at have den ude derfra. Og der går 1,5 time med at prøve at få resten ud, og der sker ingen skid. Det bliver ikke bedre. Sker ingen skid. Jeg prøver at slukke og tænde igen. Der sker ingen skid. Jamen, så jeg ikke for sådan decideret at lyde politisk ukorrekt, eller som Mia Lynemann. Det synes jeg er lidt et spasserprojekt. Det er et spasserprojekt. Så jeg giver op der om aftenen. Så står jeg op om morgenen dagen efter, i går, og tænker, nu skal det kraftede, men jeg kan godt fikse den åndssvage opvaskemaskine. Så går jeg ind på min indbakke i Instagram og siger, hvad var det så folk, de skrev? Godt, der var en VVS'er, der skrev noget med noget. Jeg skal kigge i slangen, om den er stoppet til, og jeg skal have tippet den der. Så jeg går i gang med at pille lortet ud under bordet. Jeg får pillet pladerne fra, og så får jeg den skruet fri fra væggen, og jeg får den reddet ud. Jeg tipper den halvvejs ned. Der sker ingen skid. Jeg får gjort det hele, så ringer jeg. Nu, der fik jeg nok. Nu ringer jeg først. Det der med, at du ikke får nok efter punkt 1. Du skal ned til punkt 11, før du får nok. Altså, jeg kan simpelthen ikke... Og jeg kan ikke sige det her nok. Og nu bliver jeg snart fuldstændig vanvittig over at sige det. Lad være med at gøre tingene selv! Ja, jeg havde de bedste intentioner om at få det gjort selv. Så jeg får nok. Kan jeg godt se, jeg kommer ikke i mål der. Jeg er nødt til at ringe til nogen.
Så jeg ringer til dem, vi har købt køkkenet af. Hvad for noget? Altså for eksempel BTB? Det var, vi købte køkkenet af, vi købte køkkenet af Pesina. Dem vi købte af Pesina. Dem ringer jeg til og får så at vide, at der kun er 2 års garanti på den der maskine der. Så hvis jeg vil have hjælp, så må jeg ringe direkte ind til Coronje. Okay. Det hedder mærket. Coronje. Okay, ja, eller fint. Coronje, hvad fanden det hedder. Så jeg får et nummer, og så ringer jeg ind til Coronje. Og jeg får fat i en derinde, og hun fortæller mig også, at garantien er udløbet. Men det kunne da være, hvis jeg lige kunne oplyse serienummeret og artikelnummeret på maskinen, at hun så kunne hjælpe derfra fra telefonen, for hvad kunne det så være, der var galt? Og jeg siger, ja, det er i orden. Hvordan i himlens navn finder man sådan et? Det står bare på siden af, jeg spurgte også, hvor er det henne? Der sidder klistermærke, siger hun så op på siden af lågen. Ja, det gjorde der. Nå, hvor var det dog dejligt konkret. Ja. I stedet for, at det sidder et eller andet sted på opvaskemaskinen. Ja. Ja, tak Belinda. Hun sagde, at det sidder på højre side, og det gjorde det. Så jeg får oplyst det, så siger hun, okay. Og jeg fortæller hende, at jeg har prøvet det her med at tippe den, jeg har prøvet det her med at slukke den relæet og tænde for det igen og alle de ting. Ved du, hvad hendes gode råd det er? Hendes gode råd det er, har du prøvet at vende stikkontakten rundt? Did you try to turn it off and then on again? Jeg siger til hende, er du seriøs? Altså, at jeg vender stikkontakten rundt? Det gør sgu da ingen forskel. Altså, mener du selve stikket? Selve stikket, du tager ud af stikkontakten, så lige vendte den 180 grader, og så sætte den i igen. Jamen, hun må da have spist søm. Ja, jeg tænkte også. Hun har også tænkt, at ham der, han kommer ikke imod. Men nu siger jeg bare noget, så vi lyder kloge herinde. Jeg ved det ikke. Det var i hvert fald, jeg tænkte, kløb, okay. Kløb, det ved jeg ikke, om det lød, Belinda. Så jeg prøvede det, og det virkede selvfølgelig ikke. Nej. Så sagde hun, hvis det ikke virker, så kan vi desværre ikke hjælpe, da garantien er udløbet, men så må jeg jo ringe til en servicetekniker. Så jeg skulle have fat i noget op i Aalborg, som hed... Hvad fanden hed det? Det hed CJ Hvidevareservice eller sådan noget. Det så var, det er ikke engang noget, du kalder det, fordi vi skal... Altså, det hedder det. Nej, fordi det er ikke sådan en landsdækkende kæde. Mm. Ja. Vi hjælper, hvor vi kan du ja, godt det høre. Det. Jeg får så fat i dem. De er så desværre underbemandet på grund af, at der er noget sommerferie, så de kunne først komme ugen efter. Altså jeg venter bare uge. På, at du siger, at du ringede til Mr. Jacob. Nej, det gjorde jeg så ikke. Jeg ringede ikke til Mr. Jacob. Har han fået fri, så han kan date? Ja, men det kan vi godt lige vende tilbage til. Åh gud, jeg skriver det ned. Ja, og så får jeg videre, at de først kan komme ugen efter, og så siger Trine kan føde når som helst. Vi skal fucking have den opvaskemaskine til at virke, så det kan jeg ikke vente på. Det kan jeg simpelthen ikke vente på. Så jeg går lokal på den. Jeg går lokal på den. Jeg ringer først til punkt 4. De havde desværre ingen serviceteknikere, men de kunne godt hjælpe med en ny maskine, hvis det var. Det kunne jeg ikke bruge til noget. Jeg skal have en ind ud og kigge på det. Så ringer jeg så til sovsen. og de havde godt nok en servicetekniker, men han havde også sommerferie. Så ham kunne jeg heller ikke bruge til noget. Så tænkte jeg, nå for fanden. Og så var der så en mand mere i Hobro. Han hedder Peter. Og han har et firma. Han er for lisi. Nej, det er han ikke. Men han har et firma, som handler med hvidevarer. Og jeg tænkte, og han har også sådan salg og reparation til. Fantastisk. Ham ringer jeg til. Han er autoriseret. Helt er godt. Han kommer med det samme i går, og han kommer forbi, og han lægger sig ned, så kigger han på det, og så siger han bare efter, at han har været der i 2 minutter, ja, jeg kan konstatere, at printpladen er kortsluttet. Så alt mit hårde arbejde er fuldstændig spildt. Der var ikke noget at gøre, fordi printpladen... Og Peter, han vidste efter fucking 180 sekunder. Ja, det var sådan noget. Oh. Så han siger, at det er noget værd at pisse der. Der er ikke noget at gøre. Der er 2 muligheder. Hvad siger du er kortsluttet? Ja, printpladen, det er åbenbart den, der fortæller om det. Printpladen? Jeg anede heller ikke, der sad en printplade. Er en opvaskemaskine nu pludselig også blevet til en printer? Jeg anede ikke engang, der fandtes en printplade i. Hvad er en printplade? Det er åbenbart den der lille grønne debidut med alle de der ting, der er loddet på. Altså, det ligner sådan en motherboard til en computer. Det er åbenbart den, der fortæller, hvad maskinen den skal kunne, og hvad den skal kunne gøre. Og jeg står og kigger på ham, og han siger, prøv at kigge derind. Så siger jeg, ja, jeg kigger. Så siger han, så siger jeg til ham, hvad kigger jeg efter? Kan du se det derinde? Så ja, der er mange ting, siger jeg så. Hvad helt præcis? Du er nødt til at pege, siger jeg. Jeg elsker, at Peter, han er simpelthen så... Han er så glad for sit fag, og han bliver så ivrig sådan... Se, Anders, det er lige der inde i printpladen. Det er ledning nummer 4 fra venstre. Du kan godt se, den er knækket. Kan du se, det er lidt mørkere deroppe dernede? Og jeg siger bare ja. Men det kan ikke, du jeg kunne ikke se det. Nej, jeg er ikke, men jeg vil ikke se det. Det er ligesom, når man kigger på et scanningsbillede. Se lige. Ja. Nej. En jeg vil jo ikke, jeg vil ikke sidde der og være dum. Det ligner næsten øbe. Det er fuldstændig rigtigt. Kan du se, her er hovedet. Jeg ved ikke, hvad jeg kigger efter. Nej, hvad kigger jeg på? Jeg var fuldstændig sådan. Men okay, jeg siger bare ja. Og han siger, printpladen er kortsluttet. Og så siger han, her er dommen. Det korte og lange, det er, at nu... Her er dommen. Ja, her er dommen. vi kan ikke... Vi kan gå
Vi kan godt kickstarte liv i den igen, hvis det er, men den er død, som det er lige nu. Jamen, det var da utroligt. Baby er død. Eller, nej, det var måske i forhold til Trine. Nej, det, sløjf den. Maskinen er død. Ja. Og han siger, vi kan godt bestille nye printplader hjem, men jeg kan ikke garantere, at selvom vi installerer det der nye printplade, at lortet kommer til at virke, fordi at der har været overgang i hele lortet, så det kan være, der er noget andet, der er gået. Så inden du får set dommen, så har du brugt 3.000 kroner, og så kan vi ikke garantere, at lortet virker. Så han anbefaler at købe en ny. Og han havde tilfældigvis nogen på lager. Nå, det var da dejligt, Peter. Ej, men det var selvfølgelig kortsluttet. Så jeg kørte med ned i forretningen, fordi nu handler jeg jo lokalt. Han havde et par stykker, som jeg så kunne vælge. Og jeg vælger så en i går. Får rigtig godt tilbud på samme maskine. Bare lige nummeret bedre. Okay, det var da dejligt. Ja. Og så siger jeg egentlig ja til det. Og så kommer jeg hjem, og så skriver jeg på Instagram. Glem alt, hvad jeg har lagt op. Jeg har købt en ny maskine til os. Vi skal have en ny maskine. Og så er der nogen, der skriver, prøv lige at tjekke dit forsikringsselskab, Anders. Og det stakkels forsikringsselskab. Og så slår det mig. Nå ja, jeg ringer da lige til forsikringsselskabet. Det viser sig, jeg er dækket. Så siger hun, hvornår fik du maskinen? Jamen, vi fik den sammen med køkkenet i 2020. Så siger hun, hvornår i 2020? Så siger jeg, hvornår i 2020 fik jeg modellen der? Ja, man kan jo ikke engang huske, hvad man fik til aftensmad i går. Jeg siger, vi fik den lige inden det blev koldt, sagde jeg så. For jeg kan huske, det gjorde vi, fordi at vi boede i kælderen, og vi skulle flytte ovenpå, inden det blev koldt. Så vi har fået det hele installeret hen over sommeren. Men det er Danmark, det her. Det siger jo ikke en skid. Det kunne have været i juni. Ja, men det har højst sandsynligt været i september, oktober-agtigt. Okay. Det er nok deromkring. Så siger hun, der er du heldig, siger hun så. For en gang skyld er jeg heldig. Det var dog dejligt. Fordi ellers, så dækker de den nemlig inden for 4 år, og det betyder, at jeg bare skulle tage en selvrisiko på 1250 kroner, og nu får jeg en sprit ny maskine, som forsikringsselskabet, de tager. Hold kæft! Yeah! Det var fantastisk. Det var vel nok dejligt for dig. Og det bedste af det hele, han installerer den også. Nej! Ja. Han installerer lortet, og vi har det hele. Det hele er sket inden for 3 dage. Lortet er installeret. Jeg skal kun vaske op selv i 2 dage. Inden, og jeg håber stadigvæk på, at vi når det, inden baby kommer. Baby kan i princippet komme i dag. Men det er jo ikke sådan, at Trine skal føde i opvaskemaskinen. Nej, nej, det ved jeg godt. Men er du klar over, hvor meget der skal vaskes, når man får sådan en baby? Den bruger ikke bestik. Nej, men sutteflasker, og jeg kunne blive væk. Anders og Mathildes verden. She's a lady. Lady. Yes. Talking about that little lady. Unfortunately. Jeg elsker Sam Jones. Jeg har jo set, manden er jo langt over 80, og manden han modtager jo stadig ikke BH'er og trusser på scenen, når han optræder. Det kan du lige bande på. Det var faktisk min første koncert sammen med din far. Ja. Det lød som om, jeg er din mor. På Nibe Festival. Ah, men han var... det er faktisk rigtigt. Da jeg mødte din far, han spændte ind i foryes. Jamen, det var min første koncert sammen med din far. Ja, fantastisk fyr. Vi fik ikke snakket meget lige der. Jeg har set Tom Jones 2 gange. Både på Skanderborg Festival og på Nibe Festival. Og begge gange, der var kvinder, der kastede BH op til ham. Og der vil jeg sige, når han når den alder på 80, de BH'er, han også modtager derop, det er jo meget dybe BH'er. De er der efter. Det er fantastisk. Jeg har et spørgsmål til dig, Anders. Hvad så? Nu fylder jeg jo 30 her til november, ikke? Ja. Da du var ved... Welcome to the adult age. To the dark side. Jeg har et spørgsmål. Var du også i midtlivskrise? Kan du huske det? Nej, det var det jeg... Det er jo efterhånden mange år siden. Det eneste tidspunkt, jeg havde en krise, det var, da jeg blev 13. 13? Jamen, jeg kan huske det. Jeg lå hjemme i sommerhuset og græd ved min mormor, fordi jeg gad ikke at blive voksen. Ej, Peter Pan. Hold kæft, hvor er det sødt. Altså, hvor er det nuttet. Og så prøv at se på dig nu, du er overhovedet ikke voksen. Nej, det er stadig ikke. Jeg fattede jo ikke dengang, at man bliver jo ikke voksen der, før du bliver 50. Hvis man overhovedet gør det der, ikke? Ja, det er rigtigt. Jeg synes, det er så beundringsværdigt. Jeg synes, det er så misundelsesværdigt, at nu kører jeg alle over en kamp, og det bliver hamrende upolitisk, altså, eller politisk ukorrekt, det her. Fordi jeg ved godt, at i dag, der bør man ikke skelne imellem mænd og kvinder i nogens øjne. Nej. Jeg er pisse ligeglad. Lige nu kommer jeg til at skelne imellem mænd og kvinder, fordi der er forskel. Er du ved at få en midtlivskrise? Det tror jeg virkelig, jeg er, Anders. Hvad skal det betyde? Jamen, jeg tvivler på alting. Jeg tvivler på mig selv. Jeg tvivler på alle andre. Jeg tvivler på mit job. Er det det rigtige job, jeg har valgt? Og hvad nu, hvis jeg vælger forkert? Og jeg er godt nok også meget alene i mit job. Jeg gør selvfølgelig det, jeg elsker allermest i hele verden, som jo er at tage rundt og synge, ikke? Jeg har lige købt hus. Fuck!
Jeg har lige købt noget til 2 millioner, Anders. Jeg har aldrig nogensinde ejet noget i mit liv. Jo, en Twingo og en kat. Men det, jeg hørte dig sige, det er business as usual. Der er ikke nogen forskel på nu, kan jeg høre, det i forhold til, altså, da vi startede med at lade hinanden at kende. Prøv at høre, hvis du bare 3 minutter, hvis du bare kunne være oppe i min hjerne. Ja. Altså, da vi ankom her, jeg gik forbi en smør, der lå på et bord, og tænkte, den kan jeg lige så godt tage med ind til bordet med det samme, fordi selvom jeg ikke har hentet tallerkener endnu, så står den der i det mindste på bordet. Og altså, du ved, kvindens hjerne er så kompleks, og hele tiden tænker den 3 skridt foran. Det er faktisk virkelig stressende. Jeg tror, Leonardo DiCaprio, han har haft problemer, hvis han skulle op i dit hoved i den der film Inception. Der kan du bare se, det er en lang Inception. Det er forfærdeligt, Anders. Og du sagde lige, inden vi begyndte at optage, fordi du sagde, altså, er du okay, og hvad sker der, og sådan noget. Det kom så af, at du spurgte ind til, hvad så kom du til Skagen? Ja, det gjorde fordi det faktisk. Fordi vi snakkede om, at jeg godt både kunne tænke mig at komme til Skagen den der aften i uge 29, og så kunne jeg godt tænke mig at komme til Bogbingo dagen efter. Jeg ender med at aflyse begge ting, fordi jeg føler mig simpelthen en form for depressiv. Okay. Altså, jeg føler, at alt i min verden ramler, og jeg kan slet ikke se, du ved, lyset for enden af tunnelen. Jeg føler, jeg famler i blinde og i mørke, Anders, og alt er lort. Og Joachim kan intet gøre rigtigt, han kan intet sige rigtigt. Det ved jeg ikke, om det er noget, du kender. Er det den tid på måneden? Ja, det spurgte han godt nok også om, og, ja. Og altså, det hang da lidt sammen med det, ja. Okay, tror fordi jeg. I dag har du vel okay. Jamen, det skulle man mene, men jeg synes stadig, min hjerne på overarbejde. Jeg har svært ved at slukke for mine tanker, når jeg ligger til yoga eller til meditationspilates eller et eller andet, og folk de siger, men instruktøren siger, prøv at koncentrere dig om bare at være lige her, lige nu. Mm. Jeg er overhovedet ikke lige der. Nej. Jeg er alle mulige andre steder, Anders, op i mit hoved. Jeg evner ikke at slukke for mine tanker. Jeg evner det ikke. Trine, hun blev så rasende på mig på et tidspunkt, fordi Trine har også sådan noget tankemylder om aftenen. Og det er der også en af hendes kollegaer, der hvor hun arbejder, der også har. Og så har de siddet og snakket om, hvad de gjorde. Hendes kollega der lytter åbenbart til podcast eller musik eller et eller andet hver eneste aften. Hele tiden har noget i ørene. For at hendes tanker ikke for at de kun er et sted. Ja. For at hun kan koncentrere sig om én ting. Ja. Det er virkelig smart. Og der har de åbenbart snakket om mig, fordi at Trine havde spurgt mig på et tidspunkt, jamen hvad gør jeg, når jeg ligger mig ned på hovedpuden? Altså du, Anders, ja, hvad Anders, du gør? Hvad gør jeg, når jeg skal lægge mig til at sove om aftenen, for ikke at overtænke? Ja, eller overtænke. Sådan, ja, og have tankemøller. Og det, hun åbenbart blev så rasende over mit svar. Og så efterfølgende har de så siddet og grint af det, hende og hendes kollega, fordi de synes, det var så åndssvagt. Fordi jeg havde sagt til Trine, at når jeg skal sove om aftenen, og hvis jeg sådan begynder at have noget tankemylder og sådan noget, så tænker jeg bare på, at det er sort. Hvad? Jeg forestiller mig, jeg fokuserer bare på, at det er sort. Når jeg lukker øjnene, så kigger jeg bare på, det sorte, og så tænker jeg, nå, nu er det sort, og så sover jeg. Jamen, du er jo fandme ligesom en kanariefugl. Altså, der er en eller anden, der har lagt et tæppe over dig, og så tænker du noget, det er så det nat, så meget sove. Jamen, jeg bliver så fucking misundelig. Undskyld, jeg siger meget fuck i det her afsnit, det ved jeg godt. Undskyld. Ja. Det, altså, jeg bliver så misundelig på jer, fordi I har en nothing box. Har du ikke set den med ham, der er hjerneforskeren, der fortæller forskellen på mænd og kvinders hjerner? Jo, men der er jo noget med, at når kvinder sover, så virker deres hjerner stadigvæk 90%. Nej, 70. Ikke? Var det ikke 70? Nej. Er det 90? Når mænd sover, så slukker 70% af hjernen. Så jeg, når I har 30% tilbage? Ja, når kvinder sover, så slukker kun 10% af hjernen. Jamen, det er, der er da ikke noget at sige jeg til. Jeg synes faktisk, det er lidt skræmmende, at når vi så er vågne, så er vi kun 10% mere alert, end kvinder, sover. Der sover. Synes, det siger så meget. Det er lidt skræmmende. Det siger så mega meget. Det er lige præcis det, der er mit pointe. Altså, og så skal vi gå til alle mulige mindfulness-terapeuter, og vi skal gå til yoga, vi skal gå til pilates, og jeg ved ikke hvad, for at få ro oppe på øverste etage. Alt I skal gøre, det er at lade som om, der er sort. Ja. Altså, jeg bliver da træt i mit ord. Nu er det sort, ord. Nå. Nå, mig sove. Jamen, det er der. Ja. Så er printpladen lige kort smuttet. Jeg synes simpelthen, det er så misundelsesværdigt, og jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre. Og altså, der er ikke noget at sige til, at mental load, det fylder så meget stadigvæk i vores medier rundt omkring. Fordi kvinder, de tror, at
eller mænd, de tror, at kvinder fungerer på samme måde som dem. Så de kan ikke forstå, hvorfor vi bliver stresset over alle de ting, vi skal. Hvorfor tager I ikke bare én ting ad gangen? Ja, det er fordi, også, når vi er i gang med at hente børnene, så ved vi også allerede, hvad vi skal lave til aftensmad, og hvad de skal have med på madpakke i morgen. Nu snakker jeg, som om jeg selv har børn. Det har jeg overhovedet ikke. Jeg bliver bare stresset over, hvornår min kat skal have en ren røv. Altså. Men der er jo også noget, der lige vendt rundt, at kvinder kan jo heller ikke forvente, at vi mænd arbejder på samme måde som jer. Fordi vi har lige præcis en nothing box, og vi skal have tingene at vide et par gange. Eller tre. Kanstrup siger, det er meget perfekt. Men vi er 20% dummere end røde pølser. Altså, og jeg synes, det er meget godt set. Altså, vi skal bare lige hjælpes lidt på vej en gang imellem. Ja, og prøv at det, vi elsker jer jo også. Men vi bliver bare så irriteret på jer. Og jeg tror faktisk, at noget af vores, lidt af vores irritation, den er altså også placeret ret forkert. Og ret passiv-aggressivt, fordi vi faktisk er misundelige, og vi bliver irriteret over, at vi ikke selv fungerer på samme måde, fordi gid vi var lige så simple. Problemet er, at så vil verden simpelthen brænde sammen. Ja, ja. Men jeg er glad for, at du som mand, der sidder med dit ene ben krydset over det andet ben, ja, som det er min alder, det er, når du bliver over 30, så ender du altså her, hvor du er. Det er bedst for lænden. Du ligner pædagog Esben. Pædagog Esben. Jeg mangler bare en spansk guitar, så er vi der. Og en flyant bag øret. Nå, jeg er glad for, at du har selvindsigt på alle mænds vegne. Så kan jeg så på samme tid have indsigt på alle kvinders vegne og sige, undskyld, vi nogle gange er overfusende. Men det er simpelthen vores hjerne. Men har du det godt nok nu? Så tilbage til dig. Altså, har du det okay, eller hvad? Jeg er okay. Jeg kan godt mærke, at jeg skal simpelthen lige tale med nogen om det her. Altså, hjælp mig for helvede med at få ryddet op i det her kaos. Jeg er i forvejen meget sådan, det ved du, struktur- og systemafhængig. Ja. Og når tingene så ikke er præcist i de kasser, hvor de plejer, så brænder jeg fuldstændig sammen. Ja. Altså, fuldstændig. Det kan også være, det er den nye tilvænding med at være selvstændig, at du er meget alene i dit arbejde, lige pludselig du lige skal vente til. Jamen, og det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg er en form for talblind. Ja. Så, nej, det er så ikke det der nogen med hemmelighed. Det, nej, det er det tror jeg alle i den her podcast er udelukkende fuldstændig bevidste omkring. Og jeg kan åbenbart også far vild i Hobro. Ja. Ja. Altså, hvis man kan far vild i Hobro, så er man da virkelig ude at skide. Det er frygteligt. Jamen, jeg er okay, og de dage, hvor jeg ikke er, så skal jeg nok blive det igen. Og det ved jeg jo godt. Jeg tror bare lige, jeg skal bare lige have nogen til at hjælpe mig med at sætte de der ting i kasser. Det synes jeg fandme ikke, der er nogen grund til at lægge skjul på. Nej. Altså, det synes jeg ikke, det skal der ikke være nogen hemmelighed omkring. Det er jo okay at tale om også. Det er også okay at tale om, men det behøver vi overhovedet ikke at tabuisere. Men, slet ikke. Jeg har jo aldrig gået til psykolog. Jeg har da overvejet på et tidspunkt, om jeg skulle gå til psykolog også. Jamen, du har mig bare rolig. Ja, det er jo det. Og derfor har jeg måske heller ikke haft behov for det her. Fordi hver eneste gang, jeg så kommer med et problem, så siger ja. du løsningen. Nå, men det er du også ret i. Og så tænker jeg, så sparer jeg de 1100 kroner. Jeg begynder at tage betaling for det. Ej, hvor er det sindssygt. Nå, men bottom line, om man vil. Jeg kom hverken til Skagen eller til Bogbingo. Nej. Fordi jeg lige havde... Du havde brug for at trække stikket. Jeg havde eddermame lige en hjerne på overarbejde, men jeg er ved at komme ovenpå igen. Okay, ja. Jamen, det er godt at høre. Ellers ja. Må du sige til. Altså, jeg vil sige, nu har du lige købt et hus i Nørresundby. Tingene går også lidt hurtigere op i Aalborg og Nørresundby-området. I Hobro, jamen, der kan jeg bare mærke, når jeg har været i storbyen, og jeg så kommer hjem, så er det som om, at min hjerne bliver ude i bilen, når jeg så kommer ind igen. Og det kan jeg jo anbefale, Mathilde. Nej, ved du hvad, jeg ved, hvordan vi gør det. Hvis vi skal ud og rejse på et tidspunkt, så kan du få lov til at passe hus. Så kan I passe hus i Hobro, og så skal jeg love dig for, så kommer du... Hvordan kan det nogensinde behjælpe min stress? Jo. Så kommer du helt ned. Helt ned. Ja, det er klart, for jeg skal ned ad trapperne for at komme ind i hovedet en gang. Kommer helt ned i hullet. Jeg skal op ad den sol. Anders og Mathildes verden. Den lille frække fadervæk, som elsker sjov og mekanik. Køb en bil og kører nu, og siger babu, babu, babu. Jeg er rasende. Nå. Du er rasende. Ja, det lyder selvfølgelig også meget voldsomt. Nå ja, det var det med trafikken. Ej, jeg kan simpelthen ikke holde ud længere nu. Jeg ved godt, at jeg er... Og hvis der er nogen, der egentlig skulle undre sig over, hvorfor jeg snakker meget københavnsk af og til i øjeblikket, så er det fordi, det er sommer. Nå, okay, jeg troede, det var hver gang, du var rasende, så bliver du meget sådan sjællandsk. Ja, det er sjællandske blod, der kommer op i dig. Kan I åbne en kasse mere, ikke? Du kan ikke finde ud af det. Nej, jeg er for dårlig til at snakke sjællandsk. Hvad er det for jysk ja. Grundvold? Kan jeg så åbne en kasse mere, ikke? Jamen, prøv at høre. Det er fordi, når det er sommer, så snakker jeg rigtig meget med min familie, og de kommer rigtig meget på besøg og fra nær og fjern, og de er jo fra Sjælland. Ja. Nå. Og du er jo en kameleon. Du ændrer jo personlighed efter, hvem du er sammen med. Absolut. Jamen, jeg har jo, som du lige har sagt på toilettet, 8 personligheder, så du har brug for at restituere for dig, føles det som 16. Ja, præcis. Jeg
Jeg er simpelthen så træt af, at folk ikke kan finde ud af at sammenflette. Altså det der med, nu på Limfjordsbroen for eksempel, imellem Aalborg og Sundby lige i øjeblikket, nu bliver meget lokalt, men det er bare så, vi har et konkret eksempel for nylig. Fordi det sker rigtig, rigtig tit i Nordjylland, fordi folk er bange for at træde hinanden over tæerne. Og det er simpelthen helt misforstået, det de gør. Og nu bliver jeg simpelthen nødt til på en eller anden måde at have belæg for det, jeg siger. Hvad der skete, Mathilde? Ja. Midt på Limfjordsbroen. Ja. Der skal man flette sammen, fordi de er i gang med noget vejarbejde i venstre side. Okay. Der er... Så det kunne lige så godt have været på motorvejen, hvor der lige pludselig, hvor de siger, nu går vi fra 3 spor til 2 spor. Flet ind. Ja, eller fra 2 til 1. Ja. Ja, lige præcis. Og lad os sige, at der er et skilt om, at om 500 meter, ja. Eller om 300 meter... Der skal man flette sammen. Der skal du flette sammen. Ja, det er det gule skilt, når det er vejarbejde. Så skal du ikke allerede der dreje ind og holde til højre. Nå. Det synes jeg ellers, det er god stil. Jamen, det er det, der er galt med jer nordjyder. Ja. Nu er jeg lige pludselig imod jer. Det er ligesom, når man taber i fodbold, så er det dem, der spiller dårligt. Jamen, det er da hvis bedre vi vinder, safe than sorry. Prøv at tænke, hvis du kommer derhen, og du så kører vi siden af en sjællænder, der ikke vil give dig plads til at rykke ind, så kører du ind i kejlerne. Jamen, ved du hvad, Anders? Nej. Det sjove er, nordjyder bliver sure, hvis man overholder trafikreglerne. Så det er faktisk nordjyderne, der ikke vil lukke dig ind, hvis du rent faktisk kan finde ud af at sammenflette. Der bliver bare utroligt lang kø, hvis alle trækker ind til højre, fordi de allerede ser 300 meter inden sammenflætningen kommer, at der kommer en sammenflætning. Det er egentlig mening, når linjerne slettes, må der flettes. Jeg tog meget sent kørekort, derfor så kan jeg altså høre det her, ikke også? Eller så kan jeg huske det. Reglen er, at du skal vente med at sammenflette, til der er en sammenflætning. Du skal ikke sammenflette. Du skal ikke allerede begynde at holde ind til højre 300 meter, før der overhovedet er noget at gøre. Jeg kan godt mærke, at jeg er på det modsatte hold her, fordi jeg synes nemlig, det er god stil lige at komme ind der i det god tid. Det handler ikke om stil. Jeg hader, når de bliver kørt indenom, og så kører de hele vejen hen, altså overhaler og kommer ind helt hen. Dels er det ikke indenom, fordi du rent faktisk normalt overhaler. Det er ligegyldigt, jeg synes stadigvæk, det er snyd. Når jeg er trukket ind, så kører de... Så lad være med at trække ind før! Jamen, jeg vil da gerne sikre mig, at jeg kommer ind. Så selvfølgelig lige... kommer du sgu da ind. Det er jo ikke sådan, at folk de er fuldstændig vanvittige. Jamen, det er de jo så tilsyneladende. Det er selvfølgelig rigtigt. Fordi i Nordjylland. Det er godt, hvad du siger. I Nordjylland stoler vi på hinanden. Men det er ikke sådan, at vi giver hinanden plads, hvis man føler, at den anden har noget på sin tallerken, man ikke selv har fået tilbudt. Nå. Man er meget noget for noget, øje for øje, tand for tand i Nordjylland. Det skal være, altså... Misundelse er virkelig en grim ting. Det skal være fair. Det skal være fair. Ja. Men det er fair. Det er fair, at du fylder begge spor op, indtil der skal sammenflettes. Så hvis man har været i det eneste spor... Og man så finder ud af, at der lige pludselig kommer en sammenflætning, så kan man ligge der og tøffe med 50 km i timen, og så kan alle de andre, der er kommet ud i ydersporet, de kan lige fise 500 meter længere frem end dig, og så køre ind længere. Men hvis du har så ondt i rumpetten over det, så kan du jo sådan set bare trække ud i ydersporet. Men hvis alle gør det så? Jamen det gør alle. Så ligger alle vi alle sammen ikke. Derude? Nej, det gør alle jo ikke, fordi så er der jo ikke nogen at overhale. Altså, jamen jeg kan mærke, at vi er simpelthen nødt til at have fat i en kørelærer, han hedder Kenneth. Du har allerede legnet en op. Jeg har legnet en kørelærer. Men hvad er der sket? Er det fordi du har kørt der, og så er der ikke nogen, der har lukket dig ind? Okay, så det der skete, det var, at Joachim og jeg, vi kom kørende. Ja. Og jeg kan godt se, at om 200 meter, der skal man sammenflette. Ja, ja. Det kan jeg godt se. Men der er jo ingen grund til, at jeg allerede der trækker ind til højre, fordi der er simpelthen så mange biler inde til højre, som allerede der har trukket ind. Så mig og en bimmer, vi bliver ude i ydersporet. Ja. Tror du, de vil lukke os ind? Nej. Nej, de vil nej, dig. Det kan jeg godt forstå. Nej, du kan ikke. Jeg var også blevet rasende. Nej. Jamen prøv at høre, det er jo reglerne. Hvad så, endte du så bare med at holde? Jeg endte med at holde. Først så kom der en eller anden fucking Fiat Panda, og så kom der en eller anden Skoda, og så kom der en eller anden Mazda. Alt muligt med A. Og jeg holdt der i min Svingo, og var sådan, jeg skulle bare køre din Svinga. Fordi det er åbenbart kun lortebiler med A til sidst, der kan få lov til at køre derinde. Og jeg tænkte bare, men det er jo mig, der overholder færdselsreglerne for Søren. Det er mig, der fatter, hvordan det her det skal gøres. Jeg kan godt lide, at de ikke lukker dig ind. Hvor længe holdt du dig? Hvor længe holdt du dig? Jamen, alt for længe. Hvis jeg siger 35 sekunder, så er det i hvert fald ikke... lang tid. Det føles lang tid, når du bare holder der sådan, hallo! Ja. Altså, jeg skal ind, og jeg blinkede, og jeg viede, og jeg gjorde alt det, jeg skulle. Og selvfølgelig er det ikke bare mig, der bare skal dreje ud, vel? Nej. Det er jeg godt klar over. Men luk mig sgu da lige ind. Lav lynlåsreglen, som vi har stående i vores elevregler. Altså, hvis en ind, en ud, eller hvad det hedder? Det hedder det. Har du peanuts i bilen? Hvorfor? Så kunne du bare have brugt nødsporet, hvis det var. Hvad har det med peanuts at køre? Det er, fordi det er nød for helvede. Oh my god. Ej, okay, den lader far. Den lader klart far.
Okay, for det første så er det ikke et nedspor i Limfjordstunnelen. For det andet var det en far-joke, der er alt for dårlig til selv dig. Fair nok. Ja. Vi går videre. Du har legnet en op. Jeg har legnet en kørelærer op. Hvad vil du bruge ham til? Du vil have ham til at fortælle, at det er dig, der har ret. Jeg har ikke fortalt ham min side af versionen, eller min version af sagen. Fordi jeg vil ikke have, at han føler sig farvet. Biased. Han må ikke være biased på forhånd. Men på den anden side, så er det også en kørelærer. Så hvis der ikke skal mere til at få ham ud af kurs, så har vi et problem. Jeg snakkede også med en færdselsbetjent, der hedder Jes. Og Jes, han sagde no. Jes var en no man. Han virkede faktisk meget som en ja-hat type. Ja. Men Jes, han havde ferie. Så han ville ikke være med i vores podcast. Så spurgte jeg Jes. Men Jes, jeg har jo sådan set også fået... Nå, det er min alarm, der ringer. Undskyld. Det er, fordi vi skal ringe til kørelæreren om 5 minutter. Han har kun et hul på 10 minutter, så har han en elev nemlig. Nå, okay. Jes, han sagde, jeg har godt nok lige ferie. Så siger jeg, ja, okay, Jes, men jeg har også en kørelærer på linjen, så kan jeg ikke bare ringe til ham? Tror du ikke, han kender færdselsreglerne ja, godt nok? Ja, det er og jeg kunne mærke, at Jes, han egentlig sådan tøvede lidt. Det synes jeg var skamme. Men det må Kenneth jo klart bevise. Han må bevise altså, det. Hvis Kenneth ikke tager telefonen, så han kun har det hul der. Jeg kender et par stykker også. Der er jo Pau, som jeg har taget kørekort ved. Og så er der jo også Simon, som så også er kørelærer. Og ellers så kan vi ringe til Carsten. Han er politimand, og han underviser knallert kørsel. Jeg kan mærke, at hverken Pau, Simon eller Carsten er gode nok til det her. Altså, okay, de kører rundt i Hobro. Der er ikke nogen færdselsregler. Det er dem, jeg vil ringe til, hvis det er, jeg får et klip mere. Så skal jeg ind omkring dem. Og det er grunden til, at du har 2 i forvejen. Vi ringer til Kenneth. Anders og Mathildes verden. Kenneth Sand. Hej, Kenneth Sand. Det er Mathilde og Anders fra Anders og Mathildes verden podcasten. Er det kørelærer Kenneth Sand, jeg har fået fat i? Det er korrekt. Det vil også være meget underligt, så mange Kenneth Sander, tror jeg ikke, der er i Danmark. Jeg synes jo personligt, det er fantastisk, at du hedder Kenneth Sand. Jeg er jo kæreste, snart gift, med Trine Sand. Så det er dejligt efternavn. Jeg overvejer jo faktisk selv at pådrage mig det efternavn. Fordi at det, nu har jeg chancen for det. Og hvem har chancen for det i Danmark? At komme til at hedde Anders Sand. Den er nødt til at køre med. Er det ikke rigtig Kenneth? Ja. Oh, det er du. Ja. Er der nogen i din familie, der hedder Anders Sand? Ej, det er det godt nok. Nå ja, eller Morten Sand. Nå ja, Kenneth. Hvad med Gertrud Sand? Ja. Kenneth, du har en køreskole i Nørresundby. Ja. Og jeg har ringet til dig en ganske særlig årsag. Ja. Jeg har simpelthen fået nok af nordjyderne. Mm. Det er måske også lige at sætte det lidt på spidsen, vil jeg sige. Men lad os endelig få belyst. Jeg har lige hørt det hele en gang, Kenneth. Mathilde, hun ridser det lige op for dig. Og så kan vi jo høre, hvem der har ret, for jeg er faktisk lidt på modsatte hold af Mathilde, hun kommer til at fremlægge nu. Ja. Så I er uenige, I to? Ja, det er vi faktisk som lidt. Som sædvanligt, vil jeg sige. Det bliver spændende. Ja, vi er faktisk begyndt at blive mere og mere enige, jo ældre jeg skulle sige, jeg bliver, men det sker jo sådan set sjovt nok for os begge to. Men, ja, kropsmæssigt, men ikke mentalt. Du vokser nedad. Nå, prøv at høre, Kenneth. Forestil dig på Limfjordsbroen, ikke? Ja. At der er noget vejarbejde. Ja. Fordi det er der. Altid. Altid. Og der er jo 2 spor til hver kørselsretning. Ja. Så cirka midt på broen, der skal man flette sammen i højre side af vejbanen. Fordi de er i gang med at arbejde inden midt på broen. Altså man skal ikke flette sammen, for der er jo kørebanestriber. Så man skal lave et vognbaneskift. Er der forskel på at flette sammen og lave et vognbaneskift? Ja, det er der. Ja, godt. Jeg kan mærke, jeg gerne have, at du uddyber, Kenneth. Det kan jeg mærke. Det bliver rigtig godt for podcasten, hvis du gider at uddybe det. Jeg kan mærke, at Kenneths køreskole bliver et fast greb i podcasten, faktisk. Nå, men Kenneth, hvor fanden er forskellen? Lad os lige høre, hvad er forskellen på vognbaneskift og sådan en sammenflætning. Sidder 2 her, der har haft kørekort i henholdsvis 15 og 8 år. Mange færre år, ja. Hvis der er sammenflætning. Ja. Så skal man fortsætte sin videre kørsel under gensidig hensyntagen. Det vil sige, så er det ham, der kører forrest, der kører først. Ham, der kører bagved, han sætter farten ned og hjælper ham, den foran kørende ind, og så fremdeles. Og der har jeg lige et hurtigt spørgsmål til den regel. Skal man fortsætte sin kørsel hele vejen frem til sammenflætningen, eller skal man trække ind et par hundrede meter før, når man ligesom ser skiltet, om 200 meter er der en sammenflætning. Og det er godt, jeg lige får det at vide. Jeg må heller lige komme ind. Al undersøgelse viser, at det korrekte det er, at man holder sin bane helt frem til selve vejarbejdet. Det giver mindst kø.
Thank you, I love you. Men man, jeg hører, du siger, at det giver mindst kø, men det er ikke en regel. Man må godt flette ind tidligere jo. Ja, det, selvfølgelig må man da det, hvis man er idiot. Jeg tror nok, i Tyskland, der er det strafbart at skifte bane for tidligt. Der kan du bare se. Der man, bor vi jo i Danmark. Der er man pålagt. Ja, I know, men det er der, man pålagt, der skal holde banen hele vejen frem. Nå, okay. Fordi det giver mindst kø. Ja. Så det er mere rigtig forkert at skifte vognbane for tidligt. Nej, undskyld, at flette sammen for tidligt. Hvis nu vi prøver at lege med tanken om, vi kommer fra Aalborg og kører mod Nørresundby, ja. Og for at vide, at det her vognbaneskift, som vi ved kommer 300 meter længere frem, ja. Og så glider al trafikken i venstre bane der, så vi har et højere spor, der er åbent 300 meter frem. Ja, hvad sker der så? Det synes jeg er forkert. Mm. Det skaber jo kø hele vejen ned over Vesterbro. Det er det. Der er det rigtigt, at man holder begge baner helt frem til vejarbejdet, og så glider man sammen sådan. Efter flætteregelprincippet, kan man sige, at der ikke er flætteregel. Ja, så glider man sammen med hinanden deroppe. Ja. Jeg kan mærke, at jeg altså på en eller anden måde har nogle forelskelsesfølelser for Kent. Jo, men nu er det jo, det er jo så, hvis det er en sammenflætning, men nu er det jo ikke tilfældet, at du har jo simpelthen læst skiltningen forkert, Mathilde, fordi det er jo bare noget helt andet, der foregår på lige præcis den vej lige nu. Jamen som jeg ved du det, Kenneth? Nu ved jeg godt, du er selvfølgelig ret lokal og kørelærer og alt muligt, men altså er det et vognbaneskift, der skal ske på Limfjordsbroen lige i øjeblikket? Ja. Og hvad betyder det så? Jamen, når man skifter banen, så er det ham, der laver vognbaneskifter, som har alle forpligtelser. Mm. Og hvad betyder det? Jamen det betyder, at hvis to biler kører sammen når hvis selve vejarbejder, så er det ham, der skifter banen, der får skylden. Aha. Okay. Men skal man jo også være hensynsfuld i trafikken, og ham, der kører i eksempelvis højre bane, han kan jo godt se, hvad der sker længere frem, så han er jo også ligesom påduttet og skal hjælpe den anden ind. Mm. Ja, men hvornår skal jeg, som kører i venstre side af vejen, hvornår skal jeg trække ind? Det skal du så helt op ved vejarbejde, synes jeg. Tak for det, mm-hmm. Kenneth. Jeg kan mærke, at det er jeg simpelthen så glad for, at du siger. Oplever du tit i dit arbejde som kørelærer, at den nordjyske beskedenhed simpelthen kommer ind og ødelægger, hvordan folk kører? Jeg vil sige, det der lige nøjagtigt på Limfjordsbroen, det kører ikke sådan super optimalt. Nej, og hvorfor gør det ikke det? Det er fordi folk de skifter banen for tidligt. Folk de reagerer på, hvad der sker om 300 meter. Men man kan heller ikke undgå at blive en lille smule... Ham. Ja, sådan en lille smule arg på dem. Hvis jeg nu har været fornuftig og så skiftet ind i god tid, og så kommer der lige pludselig en BMW eller en Renault Twingo på venstre side og kører lige 300-400 meter længere hen end mig. Jamen så kan du da bare lade være med at køre. Og så tænker du, hold kæft, en idiot. Ja, ja. Det gør jeg nemlig. Jeg kan ikke lade være med at tænke. Nej, det er så irriterende. Du burde skulle have tænkt, ej, hvor var det ærgerligt, jeg ikke kendte lovgivningen lige så godt som ham. Ej, jeg her er et nyt spørgsmål, Kenneth. Vi står nede i supermarkedet. Nej, så... Der er en kasse åben. Nej, det er ikke det samme. Jeg står som nummer 4 i køen. Så råber de, vi åbner en kasse mere. Så den person, det kunne for eksempel være en, der kører i en Renault Twingo, der står som nummer 8 i køen, går så først op og tager en kasse mere, der er åbnet. Synes du ikke, det er snyd? Jo, det synes jeg, det er træls. Ja, det er det. Og, nu og det er lidt så den gerne... samme følelse, jeg står med, hvis det er, jeg er ude på vejen, og der er så en, der kommer 300-400 meter længere frem end mig, når jeg har holdt og ventet på Limfjordsbroen i 25 minutter på, at det bliver min tur til at komme ind igennem. Det er den samme følelse, jeg sidder med, og det vil alle nordjyder kunne skrive under på. Faktisk også alle sjællænder, der har været vant til at skal have sammen på, at der er så meget sammenflætning over på de der... Men Anders, når du nu står i det der supermarkedskø, og du har stået i kø i 10 minutter, og du har en hel vogn, der er fyldt med varer, og der kommer en ældre dame bag dig, der kun har et toastbrød. Ja. Kunne du så ikke finde på at sige til hende, hvad du må gerne gå foran mig i køen? Prøver du at sige, at min bil er en fyldt vogn, og Mathildes bil er et lille stykke på toastbrød? Fordi så har jeg tilbøjelig til at give dig ret, fordi hun kører rundt i en Twingo, og jeg har en Volvo nu. Nej, det som Kenneth siger er bare, at de to ting kan man sådan ikke rigtig sammenligne. Nej, men det kunne lige så godt være en, der kom ned bagfra med en kæmpe stor vogn, der kører ind til hele ugen. Dem findes der også nogen af. Jo, men... Jo. For helvede, ja, det er vi godt klar over. Men nu har vi i hvert fald fået en kørelærers ord for, at reglen er, hold din vognbane, hvad end det drejer sig om et vognbaneskift eller en sammenflætning, indtil at du skal skifte. Ja, indtil der forekommer vejarbejde eller sammenflytning. Men vi er jo enige om, at de fleste har det ligesom mig, fordi du holdt jo stille i et halvt minut, før der var nogen, der gad at lukke dig ind. Jamen, så hold dog op. I skaber mega meget kø. I skaber simpelthen så meget kø. Kan du ikke se ikke det? Ikke i vores side af vejen. Der kommer vi jo fremad. For nej, det er kun dig, der holder stille og skaber kø den over side. Kenneth, jeg vil gerne sige tusind tak for dit bidrag, og så vil jeg gerne bede om en form for tilladelse til at ringe til dig en anden gang, for jeg kan mærke, at vi nok ofte kan få brug for Kenneths køreskole. Ja, det kunne vi sagtens.
I skal være velkommen. Det er godt. Tak skal du have, og hils din elev, som du skal have her om halvandet minut, og så vil vi bare ønske dig en rigtig god dag. Og sommer. Tusind tak, og lige imod til jer. Tak. Hej. Tak. Hej. Kenneth Sandhed, du. Åh, oh, hey, Kenneth Sandhed. Kenneth Sandhed, hvordan har du det? Nå, jamen altså, jeg tror, jeg havde haft det værre, hvis jeg havde været i situationen her lige op til, vi skulle lave podcast. Hvis det nu havde været mig, der havde været i den situation. Hvis det var mig, der var holdt der, og du så havde prøvet at skubbe ind foran mig, det var mig, der var kommet med en problemstilling, så har jeg været mere rasende, end jeg er lige nu. Men lige nu, der har jeg jo ikke holdt dig, så jeg har ikke fået den der ejskab op i mig. Men jeg er lidt træt over, at selvfølgelig, at du fik ret. Ej, hvor jeg mangler en ny, jeg fik ret. Det er helt absurd. Men vi må alligevel ikke kunne det godt podcast på grund af corona. Nå, du kan lige synge lidt, hvis du vil. Er du klar? Ja. Alt kan ske, for jeg er cool. Flyver som en etterfugl, for jeg vandt i din podcast, jo. Og du er for evigt ja, nummer to. Tak for det, Mathilde. Og det var vist også alt, hvad vi nåede for i dag, kan jeg mærke nu. Nu gider jeg sgu ikke mere. Skal vi til at sige farvel? Det skal vi. Det er ordentligt. Anders og Mathildes verden. Farvel, farvel. Nu skal jeg hjem til jer selv. Vi vil ikke synge og danse mere. I får et knus og et klem. Og så kører I hjem. Kæft, det føles godt. 1, 2, 3, så er I væk. Vi startede med altså en sejr til mig på min opvaskemaskine Fadese. Der vil jeg gerne lige argumentere, for det er jo ikke en krig, du har haft imod mig. Nej, Vestergaards Hvidevarer i Hobro lokalt. Hov, Vestergaards Bidebar. Nå ja, Vestergaard, ja. De havde min ryg, og det hele var godt. Forsikringsselskabet tager den. Du ender med at få ret her i slutningen af podcasten. Det har jo egentlig været et helt godt afsnit for os begge to. Ja, det vil man faktisk sige. Og jeg synes også, det var rart ligesom at fortælle dig, at lige i øjeblikket, så tumler jeg lidt op i hjernen. Men jeg synes også, det er rart at aftabuisere, at det gør. Jeg ved ikke, om det er særligt kvinder, men når jeg snakker med mine veninder, frem for når jeg snakker med kammerater om det, så kan jeg se på mine kvindelige venner, at de forstår det langt længere hen ad vejen. Ja, vi sidder og tænker, hvornår er du færdig med det der? Hvornår er du færdig med at snakke? Jeg er lige i gang med at spise, kan jeg snart få lov til at vende tilbage til min ostemad. Ja, ja, præcis, for jeg kan ikke tage en bid og lytte samtidig. Nej, men altså, jeg bliver simpelthen vanvittig over. Det lyder til, at du er ovenpå igen, Mathilde. Det skal der i hvert fald. Det er på vej den rigtige retning, og, ja. Og alt andet lige, så må det virkelig give dig et boost, at du ender med at få ret i din åndssvage sammenflætningssag. Hold kæft, så nu kan du sidde næste gang, du hænger der på Limfjordsbroen, så kan du rulle vinduet ned og sige, det er mig, der har ret. Lyt til afsnit 6! Ring til Kenneth Sands køreskole. Har du trukket din kørekort i din automat? Det er mig, der har ret. Man skal holde sin egen bøn. Ja, det får jeg helt sikkert rigtig meget ud af. Det værste, det er jo, at vrede bilister, det går kun ud over dem selv. Ja. Altså. Tak, fordi du har lyttet med i det her afsnit. Vi kommer med et afsnit mere om et par dage. Og husk at trykke på den der følg-abonner-knap inde på Spotify, eller der, hvor du lytter. Fordi så får du nemlig en notifikation spyttet direkte ind på din telefon næste gang, vi udkommer med det næste afsnit. Tusind tak, fordi du stadigvæk er med os. Det er vi sindssygt glade for. Og husk, du kan skrive til os på podcast@andersogmathilde.dk eller skrive til os inde på vores Instagram, der hedder Anders og Mathildes Verden. Det er, hvad end du har lyst til at bidrage til vores podcast med noget indhold. Det kan også være, at du godt kunne tænke dig, at Anders og jeg, vi skal skrive en sang til dig og sende til dig, fordi du skal til et andet selskab, hvor du godt kunne bruge en sangvideo. Eller det kan være, at du har lyst til at få noget omtale i podcasten. Præcis. Hit os. Kan du have verdens... Nå, det ved vi ikke, hvad folk laver. Verdens bedste dag, nat, morgen, aften, ja. Middag, lur. Vi ved det ikke. Tak, fordi du lytter med. Hej. Anders og Mathilde siger tak for jer. Den podcast er slut. Tak fordi, at du var her. Nu skal vi videre på vores verden. Vi lyttes ved i Anders og Mathildes verden.